Du skal jo ikke kende den endnu, inden vi har sat dem i. Mathias, hvad skal vi sætte dem til? Og det er sådan nogle patbøder. I den der plus og minus, ikke også, Mathias? Mathias, var det i plus og minus, man skal sætte dem til? Ja, hvor har I sat dem i? Vi skal også ned og hente det der, Kenneth. Hvorfor noget skal jeg hente? Det der, de har derovre. Jamen, kan de ikke hente det? Jeg filmer. Det er vigtigt, okay. Hvad for noget skulle jeg hente? Sådan i flade her. I har halvdelen af bordet, og vi har halvdelen af bordet. Gosh, man. Det er faktisk vores der. Og vi har også køkkenet. Det kan man jo ikke. Nej, Mathias, hvorfor tror du, der er dem her? Så man kan reconnect. Så skal de det her, Se, Mathias. Nå ja, det er forståeligt. Faktisk ikke hen, hvor brugt det er til det her. Ja. Hvor Så har vi det her. Hvor skal I det? Det ved jeg ikke. Skal vi få den her pære til at lyse? Ja. Gætter på, at den skal deri. Ja, og den der i. Skal vi så prøve at tænde? Jeg skal væk. Skru ned for vold. Sådan der. Er du klar? Er du klar? Åh! Det skal længere op. Nej, for satan. Halleluja. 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 Sig. Hvad? Hvor gider jeg ikke stemme mere? Trine. Ikke hun. Trine. Hvor gider jeg ikke stemme?